Mads Kolding, du har fået en ny marker. Du skal spille sammen med Camilla Rytter Juhl fremadrettet. Hvad tænker du om det? Det er stort for mig. Kæmpe chance. Så jeg er selvfølgelig stolt og har glædet mig til at komme i gang med Camilla. Ja, det er en meget, meget rutineret marker, du kommer ind og skal spille med. Hun har blandt andet vundet et VM. Hvad tænker du om det? Er der ærefrygt, eller hvordan er det? Selvfølgelig er der kommet noget meget pres på. Jeg har spillet med Julie indtil nu, hvor hver gang vi har lavet noget godt, har det været en overraskelse. Ikke? Så jeg skal spænde skoene og gøre det godt i starten. Nu lige set din marker være til din nye marker være til OL. Hvad tænker du, når du har set den spænde rundt på banen derovre? Jeg synes, Camille gjorde det rigtig godt. Selvfølgelig svært at spille to kategorier. Det synes jeg godt, man kunne se lidt i kampene, hvor hun spiller to gange om dagen. Især i damedouble, hvor hun gjorde det rigtig godt, og så skal ind og sætte sig op til en mix. Det er svært, det kender jeg selv, men jeg synes, hun gjorde det rigtig, rigtig godt. Hun så skarp ud. Nu har hun jo spillet sammen med Thomas Laborn og selvfølgelig har fuld fokus på OL. Har I overhovedet noget at snakke om ambitioner og hvad I skal komme med, dig og Camilla? Altså, vi snakkede lidt inden hun tog afsted. Fik lagt en sæsonplan, men ikke rigtig, nej. Men hvad er det sådan, de første kommende opgaver for jer? Vi skal spille Dutch, og så er det Danmark, og så er det French Open i, hvad er det, oktober, tror jeg, vi er henne i. Så hun skal hjem på ferie nu her, og så tager vi den derfra. Så I er sultne for at komme i gang, når hun engang lige har fået benene ned fra afslapningen? Jeg er i hvert fald sulten, og det er jeg også sikker på, Camilla, det er helt klart. Jeg tror lige, hun skal væk og tænke på noget andet nu her, så tror jeg, hun er klar på at starte på en frisk.